Prøv lige at se, mand. Kæft, et lækker skærebord. Og det er fandme ulækkert det her, der er gennemgående rådstige. Vi er tilbage, eller jeg er tilbage, efter alt for lang tid. Jeg har uploadet 2 YouTube-videoer, tror jeg sidst. Sådan lige efter hinanden på den her Two Stroke Addiction V2, til dem der ikke ved det, der var den første YouTube-kanal, den blev taget ned. Det forklarede jeg i sidste video, eller forrige video, inden de 2 jeg har uploadet. Der forklarede jeg lidt med, at grunden til, at den blev taget ned, og alt det der, det er på grund af YouTubes nye relegement af det der med, de har lavet det der YouTube Kids, og det samme med TikTok, og alle de andre sociale medier med, at alting, det kan bare sådan, du må ikke skide længere, du må ikke sige noget, du må ikke gøre noget. Altså copyright, det er en ting. Fair nok, hvis man bliver copyrightet for musik, eller materiale, eller video på andres ting, altså det er fair nok, sådan har det altid været. Men sådan det der med kørsel på offentlige veje af motoriserede køretøjer og sådan noget, det går bare ikke. Så forklarede jeg lidt sidst med, at jeg ville prøve at se, om jeg kunne lave nogle flere af sådan nogle skruevideoer. Men jeg vil godt indrømme, det er min fejl. Motivationen har bare ikke været der. Tiden har været der. Lysten har bare ikke. Men nu er vi tilbage, og jeg er tilbage for at blive. Så nu lover jeg, at jeg skal nok banke en masse content ud af alt muligt slags herfra den kolde tid, vi går imod. Fordi der er gang i nogle ting. Der er ikke helt vildt gang i den, fordi det er om sommeren, det sker for de tohjulede. Det ved man, hvis man har forældre og sådan noget, venner, der har motorcykel, de bliver for det meste stillet ind i vinterhi, og så kommer de frem igen til foråret. Men vi har gang i nogle ting, og det vil jeg vise jer og gå igennem her. Og hvis lyden i den her video og kvaliteten og alt, så hvis der er et eller andet, der er fucked, så undskylder jeg også på forhånd, men jeg filmer med et nyt kamera. Jeg plejer at filme med min telefon, men første gang så bruger jeg ikke min telefon. Så det skal jeg lige vende mig til, og så finde ud af, hvordan fanden det virker. Men ja, jeg vil ikke kede jer så meget med at snakke. Det korte og lange er, jeg er tilbage, og jeg er tilbage for at blive. Og jeg skal nok prøve at banke en masse fed content ud, så vidt muligt af det, jeg nu kan. Alle mulige hyggevideoer. Det bliver det nok lige her til start med alle mulige værkstedsvideoer. Så det må jeg lige leve med, hvis der er mange af jer, der gerne... Jeg ved, der er mange af jer, der gerne vil se kørsel. Det bliver værkstedsvideoer. Der er mange af jer, der nyder værkstedsvideoerne, så det er det, vi gør. Men det vi er gang i, det er, at vi har en runner. Igen, det sociale medier, jeg er aktiv på, som jeg hele tiden har været aktiv på, som jeg ikke har været væk fra, det er min Instagram. Så gå ind og følg den. Der er gang i den, så ved man også, hvad der sådan ligesom sker. Der sker lidt. Men det er sådan Instagram, der må man stadigvæk alt muligt, i stedet for alle de her YouTuber, de tager ned, og alle der har TikTok, og poster knallertvideoer og bilvideoer og sådan noget, de ved også, TikTok, de er blevet helt, altså du må ingenting længere, men ja, lige meget. Vi har en runner projekt, som det er ret tydeligt, at jeg ikke har særlig travlt med. Jeg har lavet lidt på den. Motormæssigt har jeg ikke lavet noget endnu. Der er ikke nogen motor på. Men det er fordi, det bliver 2025'eren. Det er Aprilia to Fast, det var 2024 sommeren. Det her, det er næste sommers sådan højdepunkt, regner jeg med, det bliver. Så den har jeg ikke så travlt med endnu. Det er sådan over hele vinteren, jeg har tænkt mig at gå og bygge. Den er lige taget ned af liften lige nu. Fordi at meget spontant, så kom jeg til at kigge på Facebook Marketplace, og så der var en NRG Power. Den ved I nok, at jeg er glad for. Den har jeg haft en del af. Men jeg så en billig en, og så en DD'er. Det er med skivebrems. DT, det er med trådløms. Det er en DD'er, og det er en vandkølet 30'er. Det var faktisk det stel, der jeg købte med den. Og det står der, det skal jeg nok lige komme ind på lige om lidt. Men den så jeg billig, så den valgte jeg lige at snuppe meget hurtigt. Den var til salg billig, fordi makker, der havde den til salg, mente, at stellet, det var skæv. Efter jeg fik den hjem, der kunne jeg godt se, det var i hvert fald ikke godt i hvert fald. Det stod vi og kiggede og snakkede lidt om, da det var, jeg var for at hente den. Men jeg fandt så hurtigt frem til, da jeg kiggede herhjemme, at hvis man kigger ned her, så, jeg ved ikke, om I kan se det, men det er jævnt meget motorophængt, der er skæv. Stellet, det er faktisk ikke skæv, så nu har jeg et fint stel. Det valgte jeg bare sådan, for det så jeg først, da jeg havde pillet det hele af, der var det lidt tydeligt at se. Så det er lidt en skam, at jeg ikke brugte pæne røde stel, men ja, vice versa. Det her stel, det er meget fint, der er tydeligt stelnummer på det. Og det er selvfølgelig en 30. Og jeg laver den her NRG for at sælge den. Det er det, jeg har lavet med den der. Eller den er ikke sådan til salg den her. Hvis man vil give et fornuftigt pris for den, så er den. Men den bliver lavet til salg den her. Derfor kommer jeg ikke til at gå ind på så meget af, hvad jeg har givet for den og sådan noget. Profitmæssigt. Men hvis der er nogen, der vil have en NRG Power 30 vandkølet med skivebrems, det er rigtig fint, lav det mig. Så kommer den snart til salg, når alt det kommer til at virke. Alle steder. Så vidt jeg ved, så er den original. Helt original. En DD-blok med skivebrems, vandkøleblok, som også passer på ny model Runner. Original vandkølecylinder. Variator-kit. Jeg har været hen og kigge. Remmen ser faktisk ret ny ud. Overraskende nok. Den ser ikke særlig brugt ud, men den er i hvert fald original. Det meste er en original.
Helt ny pakning i geardæksel, fordi den var utæt. Nauhelm, det ser faktisk fint ud. Det er fra 05, tror jeg, mener jeg. Resten af i hvert fald. Den er fra før pladeloven også stillet. Startermotoren der ser også næsten helt ny ud. Karburator, den var ikke fantastisk. Det kan godt være, lige vise jer den senere, men der kommer i hvert fald en ny karburator til den. Ellers så nye slanger og oliebehånding. Alt det der kommer til at virke selvfølgelig. Oliebeholder det. Så er det tændingslåsen. Der er sat sådan en... det er i hvert fald ikke jeg tror ikke det er en original, men der er heller ikke nogen nøgle til. Det skal lige sige, at den er ikke stjålet eller noget. Men jeg har købt en ny, så tændingslås skal i hvert fald lige skiftes. Der skal vi lige have gaffelbroen og alt det ned. For at man faktisk skal skifte den her. For det er sådan noget, jeg har skiftet en, for jeg mener, man skal ind bagved her. Ellers så original ekspansionsbeholder og 50 kubik køler. Det ser faktisk rigtig fint ud. Det meste på den her faktisk, trods at det er fra 05, så ser det faktisk rigtig fint ud. Grebene og marserne, alt det der ser fint ud. Alt instrumenteringen, det virker vist der. Han havde et batteri til den. Han havde lige batteri på den. Den kunne selvfølgelig ikke starte. Der var ikke ført nogen kølerslanger, der var ude henten eller noget. Men han satte lige batteri på og viste, at det virkede. Det gjorde det, og alt blinklys og sådan noget virker. Tankdæksel. Der har jeg en nøgle til. Der havde jeg et tankdæksel. Så jeg kommer selvfølgelig til at... Der kommer til at være 2 forskellige nøgler, for nu har jeg købt et låssæt til tændingslåsen. Så der kommer selvfølgelig være en nøgle til tændingslåsen og så en separat nøgle til tankdækslet. Så det er sådan lidt... Det ved jeg ikke. Det er rart nok, hvis man har en nøgle, der passer, men altså... Det skader ikke, at der er 2 nøgler. Ellers så er der ikke så meget andet at sige om den. Fælgene er der lige kommet dæk på. Jeg overvejede lidt, om jeg skulle give den 2 nye dæk, men jeg havde et fint sæt dæk. De er ikke ens, men de fejler nada. 2 rigtig fine dæk. Fin mønster på i hvert fald. Ellers fik jeg en masse skjolde med, som ikke var særlig kønne, men jeg har skjolde af Libitum til Piaggio, så ikke så meget der. Her er de sørgelige rester af plastik, jeg fik med. Nogle af dem inderskjoldene og sådan noget, de er faktisk fine. Yderskjold, blinklysene, de er lidt fucked her, så der kommer selvfølgelig nye glas og pære i det. Forlygten er heller ikke vanvittigt pæn her oppe i beslagene af det, men jeg har en anden forlygt liggende. Baglygten var flækket, men jeg har en anden baglygt liggende. Kickstarter-skjold har lige skilt ad. Indmaden så rigtig fin ud, ganske fin. Så den får ikke nyt indmad, men det bliver selvfølgelig smurt op af det. Desuden så er Kickstarter-skjoldet. Nu kan se, det er sådan slæv en halv ned, men der er stadigvæk en del grunder på. Jeg vil godt slive det ned til sådan ren aluminium her. Sådan. Jeg tror ikke, man kan sådan mærke, når man kører en finger over, der er sådan rimelig høj kant, så jeg tror ikke bare, man kan dække. Jeg overvejede, at man bare skulle give det grunder, du ved, inden man gav det maling. Det gør jeg uanset hvad jo. Men jeg tror sgu ikke, grunderen kan dække det. Jeg tror, man kommer til at se det igen, for det er alligevel en høj kant. Det er et tyk lag grunder og maling, det har fået fra fabrikken af det her. Så men jeg har fået sådan en fin stålbørst her. Motoriseret industrihalløje med en elmotor. Jeg har faktisk 2 af dem, jeg har bare ikke sat den anden op endnu. Og den er jeg rigtig glad for, fordi det er sådan en... Jeg har selvfølgelig, hvis man bruger dem her, det her det går ikke, hvis man har sådan nogle her. Det kan gå på stål og sådan noget, men til aluminium, for eksempel Kickstarter-skjold og fælge og sådan noget, det laver simpelthen mærker. Altså det laver mærker ned i aluminium. De her ridser her, dem her, jeg tænker, den har været nede og ligge her, men dem her, det er ikke noget, man kan mærke. Du kan se dem, men du kan ikke mærke dem, når det bliver malet henover. Men hvis du bruger sådan en der, sådan en grov en fætter her, så kan man altså se det på aluminium. Det bliver ikke så kønt. Så. Men den her, det er sådan lidt mere en børsteagtig. De hår her, så de er gode til at fjerne sådan noget grunder og noget maling her, uden at det bliver helt blank. Jeg bruger den nok til at slive udstødninger med. Det bliver helt blank overflade, og det laver ikke mærker ned i sådan noget blød aluminium. Så ja, det er det, vi er i gang i nu. Det er måske ikke verdens mest spændende ting. Hvis man kender mig og mine videoer, så ved man, at det er nogle vilde projekter, jeg er i gang i nogle gange, så man har nok ikke lige forventet, at det vi laver lige nu, det er en lovlig knallert. Men det er det altså. I hvert fald en helt original knallert, Piaggio NRG. Tænker, den bliver solgt lovligt i hvert fald. Nu var den original, kan jeg lige så godt som en skive i. Ellers bliver den bare solgt selvfølgelig med ubegrænset pillebegrænsning. Men der var sådan en anden tændingslås med, men det er også noget, præcis, han lavede sådan en beslag til den siden, den var bare stripset fast. Ja. Men det gode ved det var, det mest nederen, når man køber sådan en brugt knallert. Det kan godt være, der var noget eftermonteret tændingslås af det, men det dejligste var, at der ikke var klip i det ledningsnettet. Det er altså bare en bonus, for det er det værste at begynde at rette op på. Jeg er så ligeglad med, hvor mekanisk lort og stand de er i, når jeg køber en knallert. Men når der er klip i det ledningsnet, og det er sammen med andre muffer og andre ledninger i andre farver, nej, det er kraftigt med helvede. Men det her, det er sådan set fint nok at arbejde med. Der var også en geardækselpakning i, rigtig fin. Men den her, det var derfor, den var utæt i geardæksel. Jeg satte den lige forkert, den var totalt trykket, og du kunne se, den er sådan bredden her. Så den var lige ude, og så fik den en ny. Og nu skal vi lige have det at slæve ned.
Jeg tænker bare, at jeg fyrer en timelapse eller sådan noget, fordi så kan jeg høre musik imens. Og det kan jeg ikke, hvis jeg... Det er derfor, det er så stille, fordi hvis jeg sætter baggrundsmusik på, så er det, at jeg bliver bonget for copyright, så det vil vi ikke have. Pause, fordi Farter og jeg, vi har skiftet den kost her, men noget siger mig, at den er lidt for stor i det hul her, fordi den begyndte lige pludselig at give sig. Altså det her, det gør mig ikke så ud meget, men sådan, det er 6.000 omdrejninger, der er altså sådan ud meget. Det er jo sådan lidt, det er jo ikke, den er ikke købt sådan her, altså motoren er købt, men det her stålvejssystem, det er noget hjemmelavet noget. Prøv lige at rykke en skive om på den anden side, for at jeg kunne spænde den med ind imod, men det kan jeg ikke, så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan få en større skive på, for at få den lidt mere sådan centreret, så den ikke wobler. Det er ikke fordi, jeg tror, den falder af. Det er ikke så meget det. Det er bare pisse irriterende, at hele bordet det ryster kraftigt med sådan, selvfølgelig når den er ude af balance ved den hastighed. Så ja, jeg prøver at fikse det der så til back to work. Så er det ved at være rimelig godt blankt det her. Det er selvfølgelig ikke blankt overalt, men det skal det heller ikke være. Det skal bare være sådan, at der hvor det skal bare være slævet så langt ned, at man ikke kan mærke en kant fra aluminium til der, hvor der stadig ikke er noget grunder eller maling tilbage. Det skal bare ikke være nogen rohed, og det skal bare være helt glat, så malingen det binder godt. Og det gør det også. Og så hvis I selv står og skal male sådan noget, så husk når I har slævet det ned, og altid, og selvom I ikke har slævet ned, inden I maler på sådan noget her, især metal og sådan noget, så husk lige at tage noget bremserens eller fortynder og sådan noget, så på en klud lige, og så tør det over, fordi det affedter. Det er det samme, hvis I skal skifte bremsebakker, hvis I har trommelbremse, så inde i nav, derinde hvor inde i tromlen, der hvor bremsebakkerne glider på, så er der bremserens, der altså lige kører rundt, fordi det affedter. Det er rigtig vigtigt, at det ikke er noget fedt overhovedet. Selvfølgelig, når jeg har haft hænder på og sådan noget. Det skal bare affedtes. Og ikke sprøjte sådan en bremserens eller fortynder på emnet. Fordi så kan I risikere, at malingen det koger op. Så bare lige lille bremserens på en klud, og så bare lige tør det godt henover eller noget fortynder eller sådan noget. Så er I sikker på, at det bliver godt. Nå, så tror jeg, jeg mene, det var det for den her gang. Så kan I glæde jer til en masse andre sådan nogle værkstedsvideoer, sådan noget, hvis I godt kan lide sådan noget ude i fremtiden. I hvert fald frem til en masse andet med NRG og runner og sådan noget. I hvert fald sådan en masse værkstedsvideo. Det bliver nok meget af det af sådan noget inden for den nærmeste fremtid. Så det håber jeg ikke, jeg keder af alt for meget af alt det snak. For det var sådan lidt mere selvfølgelig sådan en snakkevideo. Det kan være, at jeg laver nogle flere af dem, hvor jeg måske sådan tips og tricks og sådan lidt. Hvis I vil se sådan noget, så bare skriv, giv mig nogle forslag i kommentarerne. Men i hvert fald så tak fordi I så med, så vil jeg holde jer opdateret med næste video, hvor langt vi når med energien.